Man kan finde A og B, når man kender koordinaterne til to punkter ved brug af disse formler. For at finde A, siger man så y2 minus y1, divideret med x2 minus x1. For at finde B, som er altså skæring på y-aksen, er der to formler, man kan bruge. Den første er y1 minus a ganget med x1. Den anden er y2 minus a ganget med x2. Vi vil nu forklare, hvorfor formlerne ser ud, som de gør. Vi starter med den første formel. Først sætter vi to punkter på vores graf, som vi henholdsvis kalder for x1, y1 og x2, y2. De to trekanter, som ses her, er ensvinklede. Vi kan altså sige, at a, som er grafens hældning, er lige med en eller anden konstant gange med højden i den store trekant, altså y2 minus y1. Vi kan også sige, at 1 er lige med den samme konstant gange med siden i den store trekant, altså x2 minus x1. Nu gælder det om at få x1 og x2 med i udtrykket. Det kan vi gøre ved at dividere den øverste med den nederste ligning. Man kan jo gøre, hvad man vil med en ligning, så længe man gør det samme på begge sider af lighedstegnet. De to konstanter går ud med hinanden, og de to formler må altså være lige med hinanden. Det er nemt at finde b, når vi først har fundet a. Vi kan bare sætte de to punkter på grafen ind i funktionsforskriften for den rette linje. Altså y er lige med a gange x1 plus b, eller y2 er lige med a gange x2 plus b. Og det er lige meget, hvilket et punkt vi bruger. Det sidste vi skal gøre er så at isolere b, og det gør vi ved at a gange x rykkes over på den anden side af lighedstegnet og bliver derefter negativ. Eller det man jo egentlig gør er jo at trække a gange x fra på begge sider, og de her formler må så være lige med hinanden.